Hvem er Kier? Jamen, øh, Kier, hun er 52 år. Jeg er oprindeligt uddannet sygeplejerske og har arbejdet med kræftpatienter. Og øh, i dag sidder jeg på Christiansborg som øh, medlem af Folketinget og valgt ind for det konservative Folkeparti. Jeg er gift med Ernst, der har jeg været gift med i 27 år og været kærester med ham i 37 år. Så ham har jeg kendt rigtig, rigtig mange år. Så er jeg mor til Katrine, som er 25, og Christian, som er 22. Hvad laver du, når du ikke er på job? Jamen, når man er valgt ind i Folketinget, og får et parti som jeg, der har mange ministre, så betyder det, at vi har rigtig, rigtig mange poster. Så jeg er faktisk altid på Christiansborg, men når jeg endelig holder fri, så prøver jeg at være sammen med mine børn, og min mand, og mine venner. Jeg har et sommerhus nede på Nordfyn, og jeg holder meget af at være i sommerhuset og gå ture ude ved vandet. Men jeg kan også godt lide at drikke rødvin en gang imellem. Og så prøver jeg så vidt muligt en gang om året at komme på skiferie. Hvordan er det at være valgt på Fyn? Jamen jeg synes, det er rigtig dejligt at være valgt på Fyn. Og på Christiansborg hver eneste dag, så prøver jeg at huske på de udfordringer, Fyn har. At vi også husker Fyn, når vi laver politik. Men jeg tror, det er vigtigt, at vi husker på, at vi ikke kun skal lave politik for Fyn. Vi skal jo lave politik, som virker for hele landet. På den måde er der jo forskel på at være byrådspolitiker og være folketingspolitiker. Jeg laver lovgivning for hele landet. Jeg skal ikke kun lige se på Odense eller Fyn. Regeringen skal spare en masse penge. Hvorfor skal der altid gå ud over de svageste borgere? Jamen, det synes jeg heller ikke altid, det skal. Og øh, det bliver tit udlagt som om, at det rammer de allersvageste borgere. Men øh, økonomi er jo rigtig vigtigt, når man er politiker. Det er fuldstændig egentlig ligesom dig og mig. Altså, vi får en løn hver måned, og vi kan jo ikke bruge flere penge, end vi får ind. Og det har vi altså gjort lige nu, hvor vi har været ude i en stor økonomisk krise. I hele verden, og ikke kun i Danmark. Men vi mangler altså nogle penge, og derfor er man nødt til at gå ind og kigge, hvordan kan man så finde de penge. Jeg mener ikke altid, det rammer de svageste. Jeg tror, at øh, det er sådan noget, oppositionen tit siger, vi vil kun ramme de svage. Men det vil vi ikke. Det, det drejer sig om, det er, at vi får skabt noget vækst. Det vil sige, at vi får nogle flere virksomheder til at lave noget, og får nogle flere virksomheder. På den måde, så får vi råd til os at give ydelser til de svageste medborgere. Det er hjertebarn for mig som politiker. Men er det ikke lidt forkert, at nu, nu er det jo sket, at, at på nogle bosteder sparer de maden væk? Er det ikke lidt forkert, at man gør det på den måde? Jo, men jeg er også lidt overrasket over, hvordan man gør på de bosteder, men det er jo ikke noget, jeg bestemmer inden for Folketinget. Vi giver jo en, en, en pose penge til kommunerne og til regionerne, til dem, der har de her steder, og der sidder man jo og kigger på det. Jeg synes jo, det er en forkert prioritering, men er det et bosted, hvor man bor, så vil jeg også tro, at langt de fleste af dem, der bor der, kan være med i noget af madlavningen. Så må man gå ind og se på det på en anden måde. Jeg, jeg, jeg synes jo, det er en forkert prioritering, men det er ikke en prioritering, jeg har sagt inden for Christiansborg, og frem til 1. januar 2011, der har vi altså ikke skåret i nogens budgetter. Okay. Du og din mand har nogle Madonnas butikker her i Odense, og du er sundhedsoffærer, Hvordan hænger det sammen? Jamen, øh, allerførst så må jeg jo så fortælle, at det er ikke mig, der har nogle McDonald's-butikker. Det er min mand, som jeg er gift med, der har nogle McDonald's-butikker. Og ja, jeg er gift med min mand. Ligeså vel som øh, en skolelærer kan blive valgt ind på Christiansborg, og så beskæftige sig med und undervisningspolitik, så mener jeg også godt, at jeg kan være valgt ind på Christiansborg og være sundhedsordfører, fordi min mand øh, har et andet erhverv. Jeg ved, der er nogen, der bliver lidt forarvet og, og over det. Jeg ønsker jo ikke, at vi har et samfund, hvor vi kun kan gå ind til købmanden og køb skummelk og gullerødder og appelsiner. Det skal altså være sådan, at uh, der også er plads til, at vi en gang imellem kan drikke en sodavand, og at vi en gang imellem kan spise kage. Vi skal bare ikke gøre det hele tiden og hver dag. Nej. Hvordan har du det med, at de konservative mister stemmer på grund af Lene Espersen sagen? Jeg synes, det er rigtig træls lige nu at være konservativ. Fordi jeg synes faktisk, at vores politik er så sindssygt god, og vi har så mange gode bud på fremtidens udfordringer. Men det eneste, journalisterne gider snak snakke om, det er Lene Espersen og Lene Espersens ferie. Og jeg synes, det er kørt helt over gevind, og øh, selv en minister synes, jeg må have krav på at holde to uger sommerferie. Men de skal jo også øh, rundt til en masse møder, men det er jo ikke... Øh Selvom nogle af de møder, at der er så vigtige, dem tog hun jo ikke til. Jo. Der var et møde i marts måned, et det møde, man kalder det arktiske møde, hvor Lene Espersen meldte afbud, og det har hun jo været ude offentligt og sige undskyld for, ja. at hun ikke tog på. Og siden mener jeg faktisk, at Lene Espersen har knoklet rigtig, rigtig meget. Og øh, som politiker, så ved jeg jo, jeg er jo ikke minister, men jeg ved jo, hvor mange ting, jeg må prioritere i hver dag, og jeg kan jo bare henvende mig til dig og sige, at jeg har også lavet nogle aftaler med dig, som jeg så har været nødt til at ændre på, fordi så kommer der noget andet i min kalender, som jeg bliver nødt til at tage. Og at være politiker, det er at prioritere mellem sine møder, så jeg synes, det er ærgerligt, at øh, man snakker så meget om Line Espersens ferie. Så du støtter fuldstændig Line Espersen? Jeg bakker op om min partiformand, ja. Hvad betyder det konservative for dig? For mig betyder konservativ politik ansvar at vi alle sammen vil påtage os et ansvar, ikke bare for os selv, men også for hinanden. Og så betyder konservativ politik, at vi spænder et sikkerhedsnet ud. Et sikkerhedsnet forstået på den måde, at kan man selv og vil man selv, så får man lov, og der er ikke nogen, der bremser. Men har vi nogle borgere, som ikke kan selv, så er nettet så finmasket, at vi kan gribe dem og gøre noget ved det. Jeg er den sociale politik er hjertebarn for mig, og derfor er jeg også rigtig, rigtig stolt og glad over, at jeg er partiets socialordfører. Så du vil gøre noget mere for de handicappede i fremtiden? Jeg synes, det vi skal lægge vægt på i socialpolitikken, det er, at vi ikke bare synes, at alle mennesker har ret til og krav på at få hjælp. Men at vi i stedet for målretter og siger, at der er altså nogen, som i den grad har brug for hjælp, dem skal vi målrette hjælpen til. Og for at vi har råd til det, så er der altså sådan at vi ikke alle sammen bare synes, at vi har krav på og ret til at få, men at vi i stedet for giver ansvar tilbage. At vi selv får lov til at tage et ansvar for de områder, vi godt kan selv. Jeg siger tu tusind tak, fordi jeg havde lov til at indtøve dig. Tak, fordi jeg måtte komme.